Vores oplæg her i eftermiddag handler jo om det der med fra afmagt og iboende til værdighed og vitalitet. Og det, som vi jo får lyst til lige at starte med at sige en smule om, det er, at når vi snakker om de her begreber, der er jo ikke nogen, der kan man sige, er imod værdighed og vitalitet. Så det der med, når vi taler om værdighed og vitalitet, så må vi også have fokus på, hvad er det for en mindset, hvad er det for en måde at være i verden på, hvad er det for en måde, vi skaber kontekster på sammen med andre, hvad er det for nogle måder, vi snakker sammen med andre på, som også bidrager til det her med værdighed og vitalitet. Og i den forbindelse kommer vi til med det her oplæg og sådan insistere på behovet for en ny logik, båret af det her med altings forbundethed. Så jeg kommer til at sige noget sådan lidt overordnet om, hvad er der ved den logik, der er i dag, som er besværlig, og Jørgen kommer efterfølgende til at sige noget om, okay, hvad åbner det så op for? Hvad er det, vi skal være opmærksom på at komme med illustrationer i forhold til det? Helt sådan indledningsvis, så er det bare lidt sjovt det der med at referere det her Mary Catherine Bateson. Det er jo Nora Batesons storesøster, og hun siger det her med, hvad er det med vores måde at erkende på, som gør, at vi ikke lægger mærke til de fine strukturer af indbyrdes afhængigheder i det økologiske system, som skaber dets integritet. Så på dansk hedder det jo altings forbundethed, men det engelske ord hedder interdependency, som handler om, at tingene ikke kun hænger sammen, men de hører sammen. Og dermed den indbyrdes forbundethed, indbyrdes afhængighed, der er i systemet, når vi snakker økologi, og når vi snakker de her idéer, som vi står for. Og Mary Catherine, hun siger jo, at vi ser dem ikke, de her fine strukturer af indbyrdes afhængigheder, derfor ødelægger vi dem. Hendes far, eller deres begge tos far, Gregory Bateson, han siger det jo på en måde endnu mere simpelt. Den måde, som Nora også lige refererede det her citat, de største problemer i verden må ses som resultat af forskellen mellem, hvordan naturen fungerer og hvordan folk tænker. Og en af dem, som vi jo er vældig inspireret af, som også er inspireret af Bateson, er jo Monturi, og han siger det på en måde, der også giver liv til noget, der er vældig vigtigt i vores optik, nemlig de største farer i det moderne samfund er tæt knyttet til tendenserne til at reducere og adskille det, der hører sammen. Så det, vi kommer til, som i forlængelse af det der med, hvad er det for en kultur, som vi lever i, og hvad er det, vi skal være opmærksomme på, så kommer vi til at gerne introducere forskellige elementer, der er knyttet op til det her begreb, som vi kalder uerbødighed. Det er gammelt også Milano og Chikin begreb uerbødighed, som jo handler om, hvordan er det, man kigger på det, der ser ud som selvfølgeligheder, eller det, der på en måde trænger til at blive kigget efter med nogle andre øjne og andre perspektiver. Så uerbødighed i vores optikker i forhold til det her oplæg, vi kommer til at sige noget om tre dele af det. Den ene del, det er det her med ting, som er, eller fænomener, som vi har set på som adskilte, og hvor vi siger, kreativiteten opstår, når man sammenstiller det, der plejer at leve adskilt. Et af eksemplerne, som jeg lige nævnte tidligere på dagen, er det der med ramt og pårørende, som, ja, præcis, det adskilte, hvad sker der, når man sammenstiller det. Men det er også det modsatte, det der er på en måde helt klistret sammen, når man så adskiller det, hvad er det så, der også bliver mulighed for at få øje på.
uærbødighed handler også om det med de tilsyneladende sandheder, og det vi kalder, at det er kulturelle konstruktioner, der går hen og bliver til tilsyneladende sandheder i den her kultur og i det her samfund. Så det kommer vi også til at kigge lidt på. Alt sammen knyttet op til de her begreber, som ligger inde i midten, og i den måde forholder os til nogle af de centrale sådan kulturelle konstruktioner i vores, i vores kultur. Og den sidste er jo den, som I også hørte Nora Bateson snakke om, det er med double binds, som i sidste ende låser og forstærker mønstre. Og hvis jeg bare lige skulle trække et, kan man sige, et andet eksempel, som jeg i hvert fald støder på ofte ind i forhold til det med double bind, så er det jo det der med folk, der kommer ind ad døren til os med et stort ønske om at få hjælp, og samtidig med en klar dagsorden om hvordan hjælpen skal strikkes sammen. Og på den måde, hvis ikke vi fra starten bliver optaget af at skabe en ny og en udvidet kontekst, så kan vi havne i næsten sådan noget, der ligner bestillingsarbejde og en fastlåsthed i forhold til det, vi kan komme til at bidrage med. Eller sagt på en meget enkel måde, folk skal have andet og mere end det, de kommer efter. Så nu bevæger vi os ind i de her fire dele, det her med, starter med det iboende, og dermed, hvad er det for noget omkring det her begreb iboende? Og det særlige er, at iboende bliver jo på en måde beskrevet som adskilt fra det psykosociale og det tilknytningsmæssige, og dermed opstår det der spørgsmål, er det her noget tilknytningsmæssigt, psykosocialt, eller er det noget, der er iboende barnet? Og igen, selve den opdeling imellem de fænomener er også at forstyrre vores, vores nysgerrighed og at begrænse de muligheder, der kommer, når man sammenstiller. Så vi bygger jo på, at jo mere vi har forestillinger, jo mere der opstår forestillinger om en biologisk komponent, jo mere skal vi vægtlægge betydningen af at få etableret et anderledes samspil. Så det er jo vores måde at, at insistere på ikke at adskille det, men at samle det. På den måde er iboende ikke en sandhed, og Det hænger jo sammen med, at det i sidste ende ikke er muligt at beskrive noget som iboende adskilt fra kontekst og i sidste ende adskilt fra os selv, der deltager. Og det, selv det at snakke om det som noget, der bliver, kommer til at fremstå som en sandhed, bliver også, at man får indtryk af noget essentielt og dermed svært foranderligt. Og når vi på den måde, når det sker hele tiden i feltet, det der med, at der bliver rejst det der spørgsmål, er det psykosocialt, eller er det iboende? Og dermed, når det iboende bliver beskrevet som grundlæggende, så er der jo dobbeltbinden, der handler om, ja, det bliver gjort for at passe på barnet og skabe forståelse for barnet, men det skaber samtidig en ramme, som gør det svært at bevæge sig. Det er derfor, vi introducerer det her begreb, der hedder bjørnetjeneste. Og Nora snakker om, ja, behovet for at etablere en anderledes og en ny kontekst, og vi plejer at snakke om, det er tiden og måden, vi bruger tiden på, der kommer til at vise, hvad det er, der bliver muligt. Så det var en smule omkring uerbødigheden i forhold til begrebet iboende. Og når vi er optaget af det her, så er det fordi, at hvis ikke vi er vældig opmærksomme på, hvad det er, kulturen også træder i forgrunden, så bliver det, så er der en risiko for, at vi kommer til at gentage kulturen. Det er derfor, det er vigtigt med det her oplæg og den her opmærksomhed. Opdelingen mellem ramt og pårørende. Og det der med, når vi sammenstiller ramt og pårørende, så havner vi i det her begreb, som jeg introducerede lidt tidligere i dag, det her med minded social, altså det mentale, der lever i det sociale, i kraft af sociale samspilsmønster og i forlængelse af forsøgene på at løse problemerne.
Og det åbner jo for en helt anden form for opmærksomhed på samspil, på forsøget på at løse problemerne, og dermed væk fra det, som sker, når man adskiller. Masser af folk kommer ind ad døren hos mig med den her sådan, ja, det her barn har problemer, hvad der er galt, hvordan kan vi hjælpe, og sådan. Og alle de metaforer, det er jo ramt af pårørende metaforer. Så det der med fra første øjeblik at have blik for, hvordan havner vi ikke i noget, der bliver vældig snævert og vældig sådan, ja, tæt på barnet. Så det der med, når vi, igen det der med sandhederne, når det bliver sådan en slags kulturel sandhed, det med ramt og pårørende, så er det jo også, at det lukker for et fokus, som vi kunne kalde, hvad er det, vi alle sammen skal være opmærksomme på at lære. Peter snakkede om det i forhold til os selv, hvad er det, vi skal lære, men det er jo i sidste ende, hvad er det alle, som er inde i noget, der er vældig vanskeligt, skal lære for, at man kommer ud på den anden side på måder, der er også afgørende anderledes, end det, man var inde i. Vi er jo optaget af det der med at se symptomer som invitationer, og se børnene som hjælpsomme, som er et andet perspektiv end børnene, som er ramt. Vores ønske og vores bestræbelser og vores sådan det vi bygger på, det er jo det der med, hvordan at vi får et og beholder og bevarer et blik for, hvordan det hele hænger sammen, og dermed hvordan skaber vi en proces, som kan bidrage til det her, vi kalder afgørende nyt. Og dermed sidste ende, at det som er invitationerne i sidste ende, sker lige foran øjnene på os, når vi skaber kontekster, hvor det er muligt at få øje på det der med mind is social, og dermed kan bidrage til andre konstruktioner. Så det var lidt om ramt og pårørende. Så er det her begreb omkring særlige behov, som jeg også har ligget som en rød tråd igennem den her dag. Og det er interessant, når vi kigger på det ud fra det der med det adskilte, så er det der med, at særlige behov bliver adskilt fra almindelige behov. Og selve det der med, når vi adskiller de to ting, så mister vi vores nysgerrighed efter det, som vi kalder uanede muligheder. Og dermed i sidste ende, så er det som om, at man kan adskille børns behov fra andres behov, og dermed det, som andre også kan have behov for. For eksempel som modvægt til afmagt, som smitter frem og tilbage. På den måde er vores sådan bud, det er, at alt det med det her begreb omkring særlige behov, det er også båret af, kan man sige, den individuelle adskillelse fra det, som også er, kan være andres behov, og dermed bygger det og båret af en grundlæggende misforståelse. Vi er jo optaget af at snakke om spiraler af fastlåsende processer, og det gør vi jo, fordi vi er optaget af, hvordan får vi øje for også de dynamiske forståelser, der bygger på det med altings forbundethed, og dermed, hvordan vi alle sammen skal være opmærksomme på, hvordan er det, vi kan bidrage i det, der har været spiraler af mere fastlåsende processer til spiraler af mere udviklende og frigørende processer. Så på den måde risikerer alle at havne i det, vi kunne kalde double binds igen, og vi gør alt med de bedste intentioner, men igen lukker for nysgerrigheden over for andre måder at forstå symptomer på. Og derfor er vi jo optaget det der med børns symptomer som invitationer til en proces, som kan føre alle andre steder hen. Så det var lidt om særlige behov, og det er jo, der kan være alle mulige sådan eftersnakke på det. Lige til sidst får vi lyst til lige også at bevæge os lidt ind i det der med, børn gør det godt, når de kan. Jeg regner med, at det er et begreb, vi kender til, og vi får bare lyst til på en måde at sige, børn gør det altid godt.
Børn gør det altid godt, når de imiterer til et perspektiv, der rækker langt ud over dem selv. Og dermed åbner det for det, vi alle kan lære noget af. På en måde eksemplet også, som Glenn snakkede om i forhold til ham og hans bror og de ting, er et meget godt eksempel på det der med, ja, Glenn og hans bror gjorde noget, gjorde det godt. De kom til at gøre det mere adskilt og tænkte sig, hvad der var sket, hvis der var nogen, der havde hjulpet med til, at hele familien fik også nogle anderledes samtaler. Så børn gør det altid godt, og de kan altid også deltage i anderledes samspil og løsninger. Vi snakker om perfektionen, vi snakker om den indre mening, det der med den der sætning, børn gør det godt, når de kan, bliver til en sandhed, som lukker for, at børn oftest kan andet og mere end det, de først viser, når der præcis sker afgørende nyt. Et klassisk eksempel, kunne man sige, handler om det med tillidens betydning for det, som kan lade sig gøre. Så hvordan bidrager vi til det, der bedst tager vare på det, der ofte risikerer at blive marginaliseret? Så det var en meget hurtig gennemgang af nogle af de der stærke kulturelle konstruktioner, som vi på en måde hele tiden møder, og som vi hele tiden også kan blive fanget ind af. Det sker for mig, det sker for, jeg tror, de fleste, men jo mere vi bliver opmærksom på det, jo mere kan vi også deltage i anderledes logikker. Ja, der er brug for en anden logik, båret af en videnskabstradition med altings forbundethed som platform. Og det der med, det er jo sådan et citat, vi også vender tilbage til, som er også er i Nora Batesons film. Vi tror, vi tænker vores egne tanker. Det gør vi ikke. Vi tænker vores kulturs tanker. Og når den sætning er interessant, så er det fordi, hvis ikke vi er vældig opmærksom, så er vi på en måde tilbøjelige til at reproducere kulturen. Det var også noget af det, som Peter snakkede om i sit oplæg. Så det der med, jo mere vi bliver opmærksomme på, hvad er det for en kultur, vi er i, jo mere kan vi også være uerbødige. Og lige fra det første øjeblik, vi overhovedet får kontakt til noget, vi skal være involveret i, så det der med, hvordan er det, vi får gjort sådan her, hvordan er det, vi får øje på de forskelle, som vi særligt skal have øje for, og hvordan er det, vi kommer til at deltage på måder, som ikke bare bliver mere det samme. Opgaven handler om at skabe kontekster, der åbner for den her anderledes logik. Og på den måde kan man sige, at hvis vi lever i en kultur, hvor andre logikker og koncepter synes attraktive, så må vi bidrage til en proces, hvor det, vi her taler om, kan komme til at fremstå endnu mere attraktivt. Og det er jo derfor, at når jeg lige siger det der med, at det er jo lige fra det første øjeblik, hvor vi kommer i kontakt med en familie eller en problemstilling eller whatever, så er vores udgangspunkt altid overgange som unikke muligheder for at skabe også afgørende nyt. Men det kræver, at vi er vældig bevidste om, hvad vi ikke bare skal reproducere, men hvad vi skal sørge for at have det der særlige blik for. Og det er der, vi bare trækker fire af de kulturelle konstruktioner frem, som let kan tage os og vi tager med ind i det, vi er i gang med. Man kan sige det endnu kortere. Børn er ikke problemet. Børn viser problemet. Og det er jo ikke fordi, at vi er i gang med at gøre andre til problemet, men vi er i gang med at insistere på den nysgerrighed, der handler om, ja, hvad er det, de børn inviterer til? Hvad er det, hvis vi nu tænker, de børn, det her barn, de her børn er hjælpsomme, så fører det også et helt andet sted hen, og dermed bliver det også børnene, der hen ad vejen viser os, om vi har bidraget til noget, som skaber tilstrækkeligt afgørende nyt. De inviterer til en proces, der rækker langt ud over dem selv. Det er sådan på en måde skåret helt ned til benet, det som vi gerne vil formidle.
De inviterer til en proces, der rækker langt ud over dem selv. Og opgaven handler om at skabe kontekster, der åbner for den her anderledes logik. Jeg synes selv, det lyder rigtig godt. Og nogle gange så kommer jeg til at tænke på, og hvad betyder det så i praksis? Hvordan får man det her omsat? Hvordan får man liv? Og det er noget, vi vil bruge resten af dagen her på. Og så lige et forsøg på at give det lidt liv, så vil jeg sådan lige fortælle en kort case, jeg har været inde i. Jeg gør det meget, meget komprimeret. Og bagefter vil jeg bede dig om at reflektere over, hvad er det, der den her case den handler om? Også i lyset af, hvad du lige har sagt til ham. Jeg stod for nylig på sådan en supervision, en konsultation, hvor der var personale, socialrådgiver, der var ledere et sted, og de kom ind, fordi de havde en pige på 14 år indskrevet på opholdsstedet, og nu var hun rømmet. Der var rigtig meget frustration, og nogen mente, nu må vi fange hende og så få strammet op på den her struktur, og andre mente, nej, vi må komme tættere på at give hende individuel en-til-en opmærksomhed, og nogen mente, hun var fejlplaceret. Og så kom de til supervision og kiggede på mig, hvad jeg mente i det her. Baggrunden er en pige på 14 år, ingen søskende, ikke rigtig nogen kontakt med mor igen flere år. Der har været længere periode med misbrug, så hun er meget ude af billedet. Der har været meget kontinuerlig kontakt med far, i form af for eksempel samvær. Faren lover pigen, han vil gerne have en hjem, når vi begge to er parat til det. Det er bare ikke lige nu. Pigen er udredet med spiseforstyrrelse, og har også nogle adfærdsforstyrrelser og i ambulant behandling for det. Og der har gennem tiden været masser af støtte, kontaktpersoner, artbehandling og alt muligt andet. Hun voksede op hos mor, blev som 4-årig anbragt hos sin far, kom i plejefamilie som 7-årig. Det gik i stykker efter et år, så hun var i de to andre plejefamilier, som hun begge to er rømmet fra. Og så kom hun så på det her opholdssted. Og i starten gik det egentlig meget godt, sådan til alles tilfredshed. Men så begyndte det at gå ned ad bakke. Hun blev mere og mere modvillig, og så til sidst nægtede hun at deltage i behandlingen, og så stak hun så af. Og det er her, hvor man er. I øjeblikket ved man ikke rigtig, hvor hun er henne. Hun har sendt nogle sms'er til sit veninde om, at jeg har det godt, jeg får noget at spise, jeg har taget tag over hovedet. Men hun tror i øvrigt ikke på hverken sin far eller på voksne i det hele taget. Og så på hendes værelse fandt man sådan en tegning, hvor hun havde tegnet sin far omgivet af hjerter, samtidig med at hovedet var krasset helt ud. Den frustration bar de ind i supervisionsrummet. Og hvad gør vi ved det her? Det er det store spørgsmål der. På en måde fik jeg vældig meget lyst til at træde vandet og så sige, jeg ved ikke, hvad man skal gøre, men lad os prøve at snakke lidt om det her. Og noget af det, vi kom til, det er at snakke om, hvad er det, vi ikke har forstået tilstrækkeligt i den her situation? Hvordan undgår vi at komme til at gøre mere af det samme, så vi ikke bare forlænger det mønster, der har været igennem flere år? Hvordan kan vi komme til egentlig at lære af den situation, som vi havnet i, som kan være vældig vanskelig for alle? Og vi laver genogram, og vi laver tidslinjer osv. Og noget af det, vi fokuserede på, det var, hvad var historien, før det begyndte at gå galt? Hvad var historien før eskaleringen? Og der var det helt tydeligt, at der blandt de voksne opholdssteder og far begyndte at komme sådan en form for skepsis og kritik og misforståelse osv. osv. Hvilket faren involverede pigen i, og hun reagerede temmelig kraftigt på det, og sagde, at hun ville hjem og bo, og faren siger, ja, det skal du også, for du kan ikke være her, det er bare ikke lige nu, vi skal tilbage igen. I den snak kom vi til at se på mange måder, det er det med den indre mening, giver det god mening, at hun forsvinder, for det er ikke til at holde ud at være her, og det er ikke til at holde ud at være i det der spændingsfelt. Så det giver egentlig meget god mening, at hun er der, hvor hun er. Det førte til, at vi sådan umiddelbart aftalte, at der skulle sendes en sms til hende om, at det var egentlig meget forståeligt, hun var stukket af, og måske var det bedst, at hun blev væk, indtil vi havde fået mere afklaret, hvordan vi kunne komme tættere på hinanden, fordi voksne var meget langt væk fra hende i øjeblikket. Samtidig begyndte vi at tale om, hvordan kan man få et udvidet fokus, så det ikke kun handler om at få hende tilbage igen. Hvordan kan den pige komme til at føle sig betydningsfuld, komme til at føle sig knyttet? Hvordan kan hun få lyst til et liv, hvor alle også bidrager til et perspektiv, der lige ikke alene handler om, hvordan hun sådan skal opføre sig, og hvor hun skal bo henne. Så vi begyndte at få nogle andre perspektiver ind. Det var det, vi lavede. Hvad? Det var det, vi lavede. Ja. For 14 dage siden. Ja, ja.
Og har du haft nogen kontakt med den familie, det opholdssted og den sagsbehandler? De har gjort det. De har sms-kontakt med hende, hvor de egentlig anbefaler, at hun skal først komme tilbage, når hun føler sig sikker på, at det er rart at komme tilbage. Og så har man så startet at snakke omkring, hvad var det egentlig, der skete, altså både op til, at det begyndte at gå galt, og før og endnu længere tilbage. Og hvad er det, vi skal lære også af den indsatshistorie, der har været, så vi ikke bare kommer til at gentage den. Så det er det, man arbejder med i øjeblikket. Ja. Ja, og hvis jeg bare så lige meget kort skulle komme sådan mine reaktioner på det, du lige fortæller, så er der jo det der med pigen, der er så hjælpsom. Ja. Fordi at, hun viser jo, at der er noget, der er vigtigt i alt det her. Så hun er hjælpsom. Man kan blive rigtig irriteret på hende, man kan blive alt muligt. Men hun er jo hjælpsom, fordi hun fornemmer, at der er noget her, som du formulerer, som vi skal lige have fundet ud af det, os voksne imellem, og så give os lige lidt tid til det. Det er jo en måde også at sige, det du allerede er i gang med at gøre, det er hjælpsomt. Så det er forlængelse af det. Og så er det jo det der med, som du selv siger, ikke at forstå for hurtigt, og det der med, risikoen er, ja, så kan hun komme tilbage igen, og så kan der gå lidt tid, og så sker det samme igen, eller så kan hun komme på et nyt opholdssted, og så sker det samme igen. Så det der med, hvordan bliver det, vi bliver involveret i, også noget, der ikke bare bliver en eller anden form for proces af, at nu bliver der ro på igen, men noget, der også kommer til at lære os alle sammen noget om, hvad er det, der er vigtigt, nemlig blandt andet det der med forbindelserne, oplevelse af forbundethed, oplevelse af samarbejde, alle de ting kan være med til at skabe og dermed en skærpet opmærksomhed på de begreber, de fænomener. Og det er det væsentlige, og på den måde er det jo at flytte sig over i det, vi kan kalde en andenordens logik, hvor førsteordens handler om det der med pigen, og hvad er der for noget med hende pigen, til andenorden, som er, hvad er det nu, vi alle sammen skal være opmærksomme på, hvad er det, vi skal lære af det her, som i sidste ende kan blive overgang til noget, der kan skabe en anden form for ro. Så det var... Ja. Ja. Og hvis man går lidt længere ind i det, så rejser det her spørgsmål, som også er overskriften for eftermiddagen, værdighed og vitalitet, eller sagt på en anden måde, hvad er det, vi giver liv til i praksis? Hvordan er det, vi ikke kun håndterer, men også møder de problemer, som vi støder på? Og noget af det, vi gerne vil anbefale, det er sådan en særlig opmærksomhed på de gode begyndelser. Det er vældig, vældig vigtigt, hvordan man får startet. Nu var det en supervision, konsultation, jeg havde, men i alle mulige andre sammenhænge, det med de gode begyndelser bliver rigtig afgørende. Hvad er det egentlig, vi gør, inden vi gør det, vi gør? Og bare for at blive sådan helt konkret, noget af det, vi for eksempel er opmærksom på, det er, at rigtig mange af de opgaver, vi får, der ligger der masser af journalmateriale og papirer forud. Hvordan læser vi det? Vi læser det ikke i retning af, at det er forkert, men vi tænker, det er der nogen, der har tænkt på et givet tidspunkt. Kan vide, hvad det også indebærer? Kan vide, hvad det er, der ikke er forstået tilstrækkeligt? Kan vide, hvordan vi kan begynde at læse det, også på en anden måde? Vi er også opmærksom på, hvem er det, vi tager kontakt til? Hvem er det, vi inviterer? Hvis nu man har fået lov til at lave familieterapi med Glens familie, skulle broren være med? Hvem er de der stedfædre? Hvem er det, vi inviterer? Hvem er det egentlig, der er vigtig i forhold til det, så at vi får forbindelserne, og ikke kun de adskilte dele med? Hvad er det også for antagelser, som vi selv går ind i rummet med? Fordi nogle af de antagelser, vi kommer med, kan også være med til at fastlåse. Den pige, som vi nævner i casen her, kan vel som have nogle forbindelser med, at hun er for løs, eller for fast, eller for lidt, eller for meget. Men hvad er det for antagelser, som vi kommer ind med, ikke kun om hende, men også om det, der er sket forud? Og hvis vi kan ændre på de antagelser, så giver det nogle andre handlemuligheder. Så når vi nogle gange taler om det der med at skynde sig langsomt og få skabt et refleksionsrum, så er det også for at kunne se på de antagelser, som både kan fastlåse, men som også indeholder muligheder for, at der kan skabes en form for bevægelse. I praksis betyder det, at vi nogle gange har brug for at komme tilstrækkeligt tæt på. Komme tæt på situationen og lære af, hvad det er, der sker der. Og få øje på de detaljer, der kan være i det rum, som vi selv er med til også at skabe. Hvis jeg lige må vende tilbage til pigen der. Man kan spørge, hvorfor er det egentlig, hun sender besked om, at hun har det godt?
Ikke sandt? Hun kunne bare lade være med, hun er rømmet. Hvorfor er det, hun skriver, at der, hun er et sted, hun er taget over hovedet, og hun også får noget at spise. Hun har en spiseforstyrrelse. Måske er det også for at kunne berolige os andre, og dermed, som sådan siger, give os tid til at kunne finde ud af, hvad er det egentlig, vi skal få etableret på tilstrækkelig vis. Så nogle gange kom tilstrækkeligt tæt på, kom i detaljen, og så få skabt de nødvendige alliancer og forbindelser, som indimellem er gået i stykker. I historien her, der er der ingen tvivl om, at far og det der opholdssted, og også socialrådgiveren, var sure på hinanden. De var præget af mistro og skepsis osv. Og det er, når voksne kommer for langt væk fra hinanden, så er der altid nogle børn, der på en eller anden måde kommer til at have et ubehag ved det, der kommer til at lide under det. Så de her begreber som joining og contracting, møde folk også på en måde, så de føler deres historie hørt, og de får set det der på deres oplevelser osv., alt det, som Peter talte om, er vældig, vældig vigtigt for at få skabt alliancer og de nødvendige forbindelser. Alt det der fører frem til, så er der nævnt det nogle gange, at vi konstant er opmærksomme på det, der hedder den indre mening. Hvordan giver det, der ser måske nogle gange tilsyneladende meningsløst ud, hvordan giver det i grunden mening? Hvis man får fat på den indre mening, jeg tænker, det giver god mening, at hun rømmer, så sker der også noget med deltagernes emotioner. Hvis vi kan se en mening, så bliver vi mindre forbandet. Vores hjerter åbner sig mere, både for pigen, men også for hinanden. Hvis der sker noget på det emotionelle plan, giver det også mulighed for, at folk kan forholde sig til hinanden på en ny måde. Det vil sige, at vi ændrer også på relationer og den måde, som mennesker er sammen på. Og hvis det sker, vil vi også kunne møde hinanden på en lidt mere værdig måde. Så det der med den indre mening er et af de helt afgørende kardinalpunkter. Og vi ved alle sammen, at hvis vi taber meningen med det, vi er i, så kan det være med til at bringe det værste frem i os. Og så har vi kampen og konflikten tilbage. Skal man blive endnu mere konkret med de samme linjer, så er vi vældig optaget af det, som man kan kalde for de dobbelte beskrivelser. Noah Bateson og Gregory Bateson har sådan udtryk, der hedder, at når vi har forstået noget, skal vi altid stille spørgsmålet, what's more in this? Aldrig havne på, at det er det, det handler om, og ikke andet. Og det er nemt at stå side, men det er også vigtigt, fordi vi ellers nemt kan havne i nogle kulturelle konstruktioner, der hedder, at nu ved vi, hvad det handler om. Jeg hører meget tit, når man snakker om sådan fænomener og liv, så siger folk, nu skal vi ikke huske, nu skal vi ikke glemme, at der er tale om en autismespektrumforstyrrelse. For så er det åbenbart det, det handler om. Det er meget muligt, at man kan få den diagnose, men vi må aldrig falde i faldgruppen med, at det er det, det handler om, og ikke andet. What is more in this? Det samme gælder, hvis vi for eksempel taler om diagnoser. Der er ingen tvivl om, at der er ting, der kan se ud på en måde, så man kan fortjene at få den diagnose, eller man er berettiget til at få diagnosen. Men der er jo mere i det. Nora var inde på det, Peter var inde på det. Der er jo historie, og der er intentioner, der er begivenheder, der er forestilling om, hvordan man er sammen med andre. Så på mange måder er det vigtigt ikke alene at komme til at gøre enkle beskrivelser til første perspektivet, men hele tiden være opmærksom på, at ting kan også forstås på en anden måde. Hvis vi for alvor går på jagt i det, så havner vi i det, som vi ynder at kalde for en antropologisk nysgerrighed. Det her ser sådan ud. Hvad er det, vi skal lære af det her? Og hvad er det, der er mere end det, der umiddelbart træder frem? En anden ting, som vi vil lægge vægt på, og som vi hele tiden vender tilbage til, og som indimellem bliver sat ud af kraft, fordi vi bliver presset, det er det her med, at alting er indlejret i historier. Hvis vi bliver for optaget af et symptomfokus, så kan vi komme til at glemme, at alting er indlejret i historier. Selv de mest alvorlige symptomer indeholder nogle historier, som det er vigtigt at være opmærksom på. Historier, som kan bidrage til det, som vi kalder for den indre mening, og som også, hvis vi bliver opmærksom på det, kan give mulighed for at høre om det, der er særligt vigtigt og måske er særligt sårbart. Risikoen er, at vi bliver for optaget af symptomer. Symptomfokus går hånd i hånd med det med det ramt og pårørende. Det går hånd i hånd med det med de særlige behov. Det går hånd i hånd med alt det, som ellers bliver skilt ad. Vi skal selvfølgelig tage symptomer alvorligt, men vi skal gøre det på den måde, at vi ser på det som kontekstuelt. Vi ser på det som noget, der kan bidrage til det transkontekstuelle. Noget, der kan række ud over det eksisterende, som vi har i øjeblikket. Hvis vi har det fokus, så kan vi være med til, at folk går anderledes ud af mødet med os, end da de kom ind. Og det betyder, at vi kan være med til at skabe det, som også bliver kaldt for mere viden.
Vi lever meget af viden, og rigtig meget af viden omkring børn og unge er deskriptivt. Vi bruger det også, når vi for eksempel stiller diagnoser. Men viden er ikke tilstrækkeligt til at skabe ændring. Der skal også mere viden, der skal anderledes viden til, der skal nye måder at forstå det her på. Dermed også nogle andre logikker, og dermed nogle andre måder, som vi kan forholde os til det her på. Noget af det, vi gerne vil anbefale også, det er, at når vi kigger på børn og unge i udsatte positioner, så har vi hele tiden en inspiration fra den almindelige udvikling med. Hvad ved vi egentlig fra den almindelige udvikling, som har betydning? Og det er jo meget generaliseret viden, det skal altid omsættes. Men det er vigtigt, at det vi gør, når vi arbejder konkret, også er inspireret af den almindelige udvikling. Det er der, vitaliteten kommer ind. Vitalitet, og nu nævner jeg bare nogle punkter, de kunne foldes ud alle sammen, handler blandt andet om fravær af smerte. Vi må være opmærksom på, hvad er det, der gør ondt, og se, om vi kan fjerne det. Men det er ikke tilstrækkeligt. Det er også vigtigt, at vitalitet kommer fra at kunne gøre noget. At kunne gøre noget aktivt. Rigtig mange, for eksempel børn, der lider af en form for skolefravær, har et meget passivt liv. Det er vigtigt, at vi kan gøre noget, som er aktivt sammen med andre. Det er også vigtigt, at vi kan gøre det sammen med andre. Indimellem ser vi reducerede skemaer, en-til-en løsninger osv., og det vanskeliggør mulighederne for at kunne gøre noget sammen med andre. Og så er det rigtig vigtigt, at man også kan gøre noget for andre. Der er ingen tvivl om, at noget af det, der giver værdi som menneske, det er også at kunne gøre noget for andre. Så når vi er opmærksom på, hvordan viden fra den almindelige udvikling kan inspirere ind i der, hvor der er nogle særlige problemstillinger, så er jeg hele tiden opmærksom på, kan man få en tilknytning til andre, hvor man også har en betydning for dem, hvor man kan begynde at gøre noget sammen med andre. Alt det her, det betyder egentlig, at vi må sige, at komplekse problemer, det er det, vi har talt om i dag, kan ikke mødes med kravet om simple løsninger. Hvis vi havner med, at komplekse problemer skal løses ud fra et krav om simple løsninger, så havner vi i det, som både Nora og Peter talte om, en form for fixemode. Vi skal fikse det her. Problemer skal ikke matches, de skal også mødes. Og hvis vi bliver for optaget af effektivitet og målbare for ændringer, så risikerer vi, at muligheden for at lære at lære, den forsvinder. I det der med at kunne skynde sig langsomt, der ligger der også det, som jeg forsøgte at vise med supervisionen og konsultationen. Hvordan kan vi egentlig komme sammen, hvor vi siger, at det her det ser højst besynderligt ud? Hvad er det, vi skal lære om situationen, af historien, også om os selv og om vores egen grundantagelser? Så jeg tænker nogle gange, at jo mere komplekse problemstillinger der er, des vigtigere er det, at vi får skabt et rum, hvor vi kan sige, hvad er det, vi ikke har lært tilstrækkeligt om de forskellige punkter, som jeg nævner der. Igen, hvis det ikke sker, så risikerer vi at kunne havne i det, som Søren talte om, som kulturelt skabte faldgrupper. Det her, det er iboende. Det er et udtryk for særlige behov. Det er ramt og pårørende osv. Så det med at kunne lære at lære, tænker jeg, noget af det mest afgørende. Jeg synes, da jeg sad og lyttede til Peter, hele hans livshistorie handler om, at han konstant har været på vej til at lære, både af dem, han taler med, og også om sig selv. Og jeg tror, det er en af grundene til, at han virker så troværdig, som jeg synes, han gjorde. Se, hvad er så perspektivet i alt det her? Og noget af det, som vi, hvis vi skulle sammenfatte det hele, egentlig godt kunne tænke os, som vi leger lidt med for tiden og prøver på at komme til at arbejde videre med, det er, at vejen væk fra sådan de her kulturelt og også fagligt skabte faldgrupper kan være det, som vi kalder for en etikbaseret praksis. Vi kender alle sammen udtrykket evidensbaseret praksis. Og meget af det, vi taler om med de her tilgange og det, der har været præsenteret i dag, passer ikke ind i sådan en evidensbaseret praksis. Men det er vigtigt også at kunne have et alternativ. Og der er vi sådan blevet optaget af det begreb, som man kan kalde for etikbaseret praksis. Etik handler om at tage vare på helheder, relationer, forståelsesformer. Så hvis man kunne begynde at arbejde med en praksis, der er baseret på at tage vare på, og som også indebærer respekten, værdigheden, nogle af de andre ting, kan der dukke nogle andre muligheder op. Vi er ikke færdige med at lege med det, men vi er vældig optaget af det der begreb etikbaseret praksis. Jeg vil bare lige til sidst her sige, hvis man skulle koge, sådan som i hvert fald jeg forstår det i øjeblikket, det med etikbaseret praksis ned til sådan en magiterning, altså hvad er essensen i det, så vil det egentlig være lige præcis det der med, at vi begynder at anvende en ny logik, en ny måde at forstå opgaven og os selv i forhold til opgaven på. En ny logik, der overskrider de eksisterende måder at forstå på. Det der kreativiteten kommer ved at sammenstille ting, der ellers lever adskilt. Hvis det sker, så kan det skabes retning, perspektiv
og forestillinger om det, som vi ikke har set endnu. I har hørt også tidligere tale om de uanede muligheder. Det betyder det, som vi ikke har anet, det vi ikke har set endnu. Men hvis vi sammenstiller, har en ny logik, så kan vi få en bevægelse i retning af det, som vi ikke har set endnu. Men så bliver muligt i kraft af en fælles indsats. Og så er vi fremme ved, at hvis der skal skabes udvikling, så er det en fælles opgave. Det var meget godt time, at vi skulle være færdige 15:40. Det var det. Så noget af det, vi vil komme til at arbejde videre med i den kommende tid, det er at forfolde det her med den etikbaserede praksis ud. Tak for den del. Der er jo et ubehag, som vi mærker af alle sammen. Det er klimatrussel, det er alle katastroferne, det er alt det. Det er det, der sker omkring os. Tænker I ikke, at det også er en bølge, som vil bakke op omkring manglende individualisme eller fravær individualisme, overgående sammenhængskraft, samarbejde og i det hele taget mange af de ting, der er stærke punkter i den her måde. Vitalitet ikke mindst. Det er det, der er fascinerende ved Nora. Hun jo trækker det helt op i det store perspektiv. Vi forsøger også at melde os ind i det felt, som vi alle sammen er en del af, og dermed sådan håber vi på, at de her ting kan hænge sammen. Og dermed det her er vores bidrag til, hvad kan være vigtigt i forhold til, når vi arbejder ud fra det med altings forbundethed. Ja. Og jeg får lyst til at sige, Ole, at sådan på mine dårlige dage, så bliver jeg sådan lidt trist, for jeg tænker, at der er sådan nogle stærke kræfter, der bevæger sig i andre retninger end det, der er her. Stærke kræftige retninger lige præcis det individuelle, og tingene skal måles. Nord laver nogle stærke tråde mellem alle med målingen af effektiviseringen, og så eugenics, altså racehygiejnen. Så der er stærke kræfter, vi er op imod. Så bliver jeg nogle gange sådan lidt trist. Samtidig så bliver jeg også nogle gange vældig opmuntret, fordi rundt omkring i kommuner, der er der stærke kræfter, og man også gerne vil se på forbindelser og sammenhænge, værdigheden, respekt kommer ind i livet, vitaliteten. Prøv bare at se, der 172, der melder sig her. Så er der også modkræfter, og det er dem, der gør, at vi kan leve med det. Jeg var så heldig at møde dig, Søren, for anden gang i mit liv for 10 år siden i en af de mest komplekse sager, jeg har siddet i, hvor ingen omkring familien eller barnet vidste, hvad vi skulle gøre. Og vi kom op til dig, pigen, det handlede om, og mig. Og du gjorde det, som faktisk har inspireret store dele af mit arbejdsliv. Du sagde simpelthen sandheden. Lige der midt i rummet, i alt det, der var fuldstændig umuligt, der sagde du sandheden. Og alting løste sig og gav åbninger og muligheder. Og for mig har det været sådan en rettesnor i mit arbejdsliv, at hvis alt andet fejler, så prøv at gøre som Søren, sig sandheden. Lige nu så beder jeg om en tjeneste, fordi at jeg synes, det er et rigtig svært landskab derude at navigere i, og jeg bliver vældig rørt, kan jeg mærke. Jeg synes, det der er svært er, og den tjeneste, jeg vil bede om, det er, hvad er de nye strukturer, Nora bad os om at gøre forestillingsevne, som jeg i hvert fald ikke lykkedes med. Hvad ville min hånd have gjort for 10.000 år siden? Lige nu har jeg rigtig svært ved at forestille mig strukturerne, kommunerne skal organisere sig efter, for at i højere grad leve op til noget af det, vi er blevet inspireret af i dag, og jeg er faktisk i tvivl om, hvad vej jeg skal gå. Så den tjeneste, jeg beder om, er, kan I hjælpe med at give noget retning til, hvad vej er det, vi skal i forhold til de mere formelle og organisatoriske strukturer derude? Noget af det, som jeg først lige tænker på, det er det der med den her, sådan det, som vi kan opleve, det der med, at der er sådan et stort fokus på alt det, der handler om for eksempel stærke børnefællesskaber. Men så er der samtidig også præcis det modsatte, det der med, når det ikke lykkes med de stærke børnefællesskaber, så opstår der det der med, hvad er det for noget med barnet? Så vi arbejder også med noget, der bliver vældig polariseret som en del af det der med sådan at glemme det med børnene, som er hjælpsomme. Så hvis der er én ting, som jeg tænker bliver så afgørende, så er det den der sætning, børnene er hjælpsomme, som jo gør, at vi skal flytte os ud af det, vi kalder et førsteordensperspektiv, og dermed alle de her møder og sammenhæng, der handler om at se på, hvad kunne skabe mere trivsel for børnene. Børnenes særlige behov og alle de her ting. Og ind i det der med, hvad er
børnene også i gang med at sætte på dagsordenen? Hver gang jeg får det spørgsmål, så bliver jeg sådan fristet til at svare enkelt, og det går ikke. Det er jo vældig, vældig komplekst. Det er et godt spørgsmål, og det er vældig, vældig komplekst. Der er to ting, jeg har lyst til at bringe ind, og det er ikke enkelt. Nora siger, når det er allervanskeligst, så er det til spørgsmålet, hvordan kan jeg være med til, at den anden kan få lov til at eksistere ved siden af mig? Og tænker, det er en tilgang, som både er etisk og kærlig, og som rummer udviklingsmuligheder. Det andet, jeg vil sige, det er, det afhænger også meget af, hvilken position man har i hvilke sammenhænge. Ha' en position til at kunne stille spørgsmålet, hvad er det, vi har gang i? Og hvad er det, vi skal lære det her? Og jeg tror, uanset om du arbejder i praksis i klinikken, eller du arbejder med sådan organisatoriske forhold, det med at kunne sige, hvad er det, vi skal lære af det her? Vi får tonsvis af rapporter om børn i mistrivsel. Vi har ikke brug for flere. Vi har brug for at stå op og sige, hvad er det, vi skal lære af den udvikling, og hvordan hænger det sammen med også andre forhold? Det er fordi, I er jo så omhyggelige med jeres sprog og jeres ord, og derfor kunne jeg godt tænke mig at prøve at udfordre dig lidt på det der ord kompleks, som jeg egentlig ikke synes er særligt konstruktivt ord at bruge, eller også lidt tilbage til det, vi har været inde på tidligere i dag. Hvad er det, der gør, at vi falder ned? Hvornår falder vi ned i en afmagtsposition? Jeg var inde til Oppenheimer i går, ikke? Og der gik det op for mig, det er biografens mørke, hvorfor jeg synes, kompleksitetsbegrebet er lidt uanvendeligt i vores verden. Nu giver den bare gas, ikke? Og det gør, fordi at det, der sker, når vi står på det, vi kalder komplekse problemstillinger, det er, at vi får lyst til at reducere kompleksitet med kompleksitet. Ja, og det er sjældent særligt hjælpsom. Altså nu endte de jo så med at lave en atombombe. Jeg skal nok være trækt ind metafor for langt, ikke? Men så det er bare sådan for at sige sådan lidt, kunne du prøve en gang at få lidt omkring det her kompleksitet ud? For eksempel til forskel fra det, vi hørte tidligere omkring det der med det polycrisis-begrebet, som jeg synes giver, som inviterer til en anden tilgang. Ja, det sker tit, at man prøver på at reducere kompleksiteten til noget enkelt. Og det er en dobbeltbejnsituation. Så jeg tror, vi skal holde fast i kompleksiteten, men ikke i den betydning, at så er det noget, der skal løses. Fordi hvis du gør det, så laver du en dobbeltbejnssituation. Men derimod som noget, hvor vi er opmærksom på altings forbundethed. Så vi deltager i, hvordan kan vi skabe forbindelser, der er nyttige? Hvordan kan vi selv blive en del af det? Det er det afgørende. Og så der, hvor jeg også nogle gange bliver træt af kompleksitetsbegrebet, der det bliver sådan en dead end. Jeg har set det selv været i rigtig mange sammenhænge, og så siger vi, ja, det er komplekst det her. Også. Vi skal passe på, at vi ikke gør det med kompleksitet til noget, der bliver sådan et stort sådan bare ting. Ikke? Men selv det der, når jeg lige spørger Glenn om det der med hans bror, og det der med at koble de der to drenge, så forøger jeg jo kompleksiteten. Og samtidig skaber jeg noget, som han også intuitivt kunne fornemme. Det var godt. Så kompleksitet skulle gerne være hjælpsomt. For ellers er det, hvad er det ellers for noget? Men det er jo bare ikke nødvendigvis hjælpsomt lige på den korte bane, men det skaber et rum for, at vi kan forstå noget på noget andet på en mere udvidet måde. Ikke? Når du udvider med det, Søren, så skaber du information, der også kan skabe bevægelse. Og det er vejen ud af det fastlåste. Tak for i dag. Tak for i dag, og tak for en fantastisk allersidste. Bare en besked som afslutning, nemlig 7. metallogkonference, samme sted her. Vi er så glade for at være det her sted. Vi er så glade for al den, også den service, de leverer på stedet. 21. august 2024, der mødes dem, der har lyst og har mulighed for det. Ha' det godt så længe.